Computeren er et program, hvor jeg viser dig forskellige ting, der drejer sig om IT og computere, som navnet angiver. Det kunne være, hvordan man bliver bedre til at google, hvordan man bliver bedre til at være mere kritisk på nettet, sådan nogle ting, men det kan også være nogle lidt mere praktiske ting. Det bliver det så i dag, og i dag kommer det til at handle om, hvordan man kommer i gang med at bruge blindskrift, eller det du måske kender som tifingersystemet. Det fede ved tifingersystemet, det er, at så snart du lærer det, så kommer du til at spare enormt meget tid, hvis du ikke kunne det i forvejen. Det giver sig lidt sig selv, at man ikke kan lære det to gange. Men hvis du ikke kan det, og hvis du måske sådan bruger et keyboard på computeren lidt tilfældigt, når du skriver eller taster ind, så er tifingersystemet super gavnligt i forhold til tid, mest om alt. Grunden til, at det hedder blindskrift, det er jo, fordi du ligesom kan skrive i blinde. Altså, du behøver ikke at kigge ned på keyboardet, hver gang du skal finde en tast. Du ved ligesom, hvor at dine fingre er, og har en fornemmelse af, hvilken tast du trykker på, når det er. Det er jo ikke rigtig noget, man tænker på, når man først er kommet i gang. Så er det jo lidt noget, der sker naturligt. Men i starten, så kan det godt virke som en lidt langsommelig proces, ligesom alle andre ting, man skal lære. Ligesom hvis du skulle lære at bruge et nyt instrument, så er tifingersystemet også lidt ligesom at kan sammenlignes lidt med det måske. Så det er mere lige at have tålmodighed i starten, men det er noget, der virkelig er dejligt at lære. Det har jeg i hvert fald haft gavn af, især når jeg har skulle skrive i gymnasiet og i skolen har skulle skrive lange ting, så har det været ekstremt gavnligt at kunne det, og har sparet mig rigtig meget tid, men det kan jo selvfølgelig også være generelt, når man skriver andre ting på nettet og er rundt omkring. Det er jo altid dejligt at kunne gøre det. Så det er sådan kort om, hvorfor det er vigtigere, eller hvorfor det er fedt at lære. Så det er min anbefaling som motivation. Inden jeg går i gang med at gå ned til keyboard og ligesom vise, hvor fingrene skal ligge og hvad teknikken er, så en ting, der nærmest er endnu vigtigere, det er jo, hvordan man sætter sig ved en computer. En ting er jo at skrive på keyboardet, men inden man skriver, så skal man jo ligesom have en god position og ligesom have sat sig ordentligt. Og den ting, der er allervigtigst, når det kommer til det, er, at du har en ret ryg, og husker at holde en ret ryg. Det er for sådan en ung en som mig, så er det af en eller anden grund super, super svært, og noget, jeg skal minde mig selv om meget at gøre. Men det er selvfølgelig måske den allervigtigste ting, fordi hvis du sidder foran computer meget, så kan din ryg i det lange løb tage meget skade, men det er der sikkert andre, der har fortalt dig 1000 gange. En anden ting, det er, at du skal ligesom tænke på de her lige vinkler. Du har en ret vinkel i din rygsøjle, men dine ben også, de skal også være en ret vinkel, i en 90 graders vinkel. Nu kan man ikke lige se hernede, men mine ben, hvis min lår er her, så går min ben ligesom ned. Ja, nu er det sådan her, så... sådan at benene går ned i en 90 graders vinkel her, og lårene her. Og det er også vigtigt ligesom at holde dem og justere ens stol i forhold til det. Eller finde eller få en stol, der overhovedet kan justeres. Det er i hvert fald vigtigt, hvis man skal sidde et sted i lang tid. I forhold til skærmen, så anbefales det, i hvert fald det information, jeg har fået, der anbefales det, at du har en længde på ca. 45-70 cm til din monitor, altså din skærm. Jeg kan lige tage en måler her, for at lige vise, hvor, jeg ved ikke, om det hjælper dig overhovedet, men sådan for at vise, hvor langt det cirka er. Det er 70, så jeg skulle sådan cirka have den et sted herfra til 45, som er cirka her, som er forholdsvis tættere på. Så hvis det er meget længere end det, så er det klart, så skal øjnene arbejde væsentligt meget mere, og hvis det er for tæt på, så kan det også forstyrre øjnene, hvilket heller ikke er særlig sundt. Så det er lige nogle tips i forhold til det. Et andet tip, det er, at man skal tage jævnlige pauser, igen hvis du sidder lang tid foran computeren, eller bare sidder stille for din skyld i dit arbejde, eller hvad du laver. Så tag nogle pauser i løbet af dagen, og i forhold til øjnene, så er det også en god idé at kigge ud af vinduet, kigge efter noget, der er langt væk, fordi at når man sidder ved computeren, så stiger man i noget, der er så tæt på, at af en eller anden grund, så er det sundt for øjnene ligesom at kunne få noget længde på, så stiger ud et sted af vinduet, hvis man har mulighed for det. Det er også et godt lille trick til øjnene. Ja,
Det er, ja, som sagt så er det jo blindskrift og tifingersystemet. Sådan i forhold til historien, så er det jo egentlig noget, der man har lært i mange år, fordi vi har haft skrivemaskiner i lang tid, før vi fik computeren. Og det er der mange, der har lært om i skolen. Det har jeg, min generation ikke, men måske den generation før, eller den før igen. Så det er noget, man ligesom har lært i lang tid. Ja, man skal ikke, det gode ved det er, at du ikke skal se på tastaturet. Det er ligesom også hovedet rent i det, så man skal ligesom finde en måde at placere fingrene på, og så lære ligesom at bruge den, og så ja, på et tidspunkt, så vil man begynde at ligesom have det, der hedder, jeg tror, man kalder det muscle memory, altså muskelhukommelse, at fingrene simpelthen husker, hvor de skal sidde, og hvordan de skal tages på noget, uden du selv skal tænke på det. Det er jo ideen i det, at det ikke er noget, man skal bruge for meget energi på, men det simpelthen sidder på rygarmen. Så nu hopper jeg over til tastaturet, så kan jeg lige vise jer, hvordan man kan placere fingrene til at komme i gang. Her har vi så tastaturet. Jeg havde det en smule her, hvilket jo selvfølgelig er lidt unormalt, men det er egentlig for, at I kan se det lidt bedre. Når man holder hånden på tastaturet, så kan man en ting, der kan hjælpe til at få den sådan rigtige holdning, det er, at man kan forestille sig, at man måske holder i en dødbold, eller en softball, er der måske nogen, der vil kalde det. Sådan, at man ligesom har en lille kurve i hånden, og ikke sådan har helt flade hænder, eller heller ikke overholder det. Man skal ligesom have et lille føle, man griber lidt blødt på en eller anden måde. Så har vi det vigtigste er selvfølgelig placeringen af ens hænder. Og der er ligesom det vigtigste, man skal fokusere på, det er, at man har to pegefinger, og den ene, den skal gå på F, og den anden skal gå på J, så man ligesom placerer dem her. Så vil de andre fingre naturligt falde ind, hvor de ligesom mere eller mindre skal være. Men den kommer jeg lige tilbage på lige om lidt, til hvor de egentlig helt præcis skal ligge. På nogle tastaturer, der er der faktisk på F og J-tasten sådan et lille bump. Og det er der faktisk også på dem her, et lille bump, hvor man ligesom kan bruge dem til at mærke, hvor de ligesom skal være. Så man har de to pegefingre på F og J. Så har man de to tommelfinger, dem har man på mellemrumstasten. Og de midterste fingre, de vil gå på D og K, det vil sige her. Ringfingerne på S og L. Og lillefingeren, den går på A her, og så Ø og Å herover. Eller den, det vil sige, at den sidder på den her tast, det er vel egentlig A, faktisk nu er mit keyboard lidt forvirrende, det er faktisk A på de fleste. Så har man venstre pegefinger, den sidder ligesom her, men man skal ligesom bruge alle tasterne, så venstre pegefinger, den vil man bruge til at trykke på V, B og F, G, R, T, 4 og 5. Nu er det sådan lidt, at nu viser jeg, hvordan man skal, hvilket man skal trykke på med de forskellige fingre. Og det er ikke rigtig noget, man behøver nødvendigvis at huske på. Det kan godt være, at det er godt lige at få det videre en enkelt gang. Men det vigtigste er, ligesom, at man placerer fingrene i en god startposition. Og så bruger man ligesom, hvad der falder en naturligt ind. Altså det vil sige, at jeg behøver ikke at huske, at pegefingeren skal bruges på V, B, F, G, R, T, 4, 5. Men det er ligesom noget, der naturligt vil ske. Man kan også forestille sig sådan det visuelt, at man ligesom går den her vej ned. Det kan også være, at det hjælper nogen. Højre pegefinger, den bruger vi så til N, M, H, J, Y, U, 6 og 7. Den midterste finger på venstre hånd, den bruger vi til at skrive, den bruger vi til C, D, E og 3. Den bruger en streg ned her. Højre lange finger, den bruger vi til komma. Og K, I, samt så må det være og 8 her. Ringfingeren på venstre hånd, den bruger vi til at skrive X, S, W og 2 med hernede. Og ringfingeren på højre, den bruger vi til punktum, L og O, og 9 her. Lillefingeren, den bruger man på, ja, der er der interknap og hvad hedder det, caps lock og Z, Q, A, 1 heroppe. Så der har man ligesom ned her.
Og på højre, der har man ja, der har man så også interknappen og så videre. Igen, jeg får mig lidt rundt i det nu, men det vigtige er ligesom at huske, hvor placeringen er. Og det er faktisk det allervigtigste. Og så begynder man ligesom derfra. Så man, det man egentlig skal gøre, det er, at man finder nogle ord, man kender nogle ord. Så starter man med dem, nogle simple ord, den og dit, og så sidder man og skriver og trykker dem ind helt langsomt. Det er vigtigt at gøre det helt langsomt, så man gør det rigtigt. Fordi hver gang man gør det en gang forkert, så skal man til at gøre det cirka 7 gange igen, for at ens muskler de ligesom husker det rigtigt igen. Så gør det langsomt, og så start med nogle simple ord, og så bygge op derfra. Aldrig skynd dig, det er det vigtigste, og prøv at lade være med at lave fejl. Og det er sådan set, der er ikke så meget mere i det, det er måden man ligesom kommer i gang på og starter. Dog vil jeg lige sige her til sidst, at hvis man bor i Viborg og ønsker længere kurser i IT, så ved jeg, at man kan gå blandt andet til Mercantec, som tilbyder forskellige kurser, men også LOF Midtjylland. Alternativt så kan man også prøve at kontakte Danske Senior og høre om, hvilke gratis kurser der er om IT i nærområdet. Jeg ved, at de tit har nogle gratis. Så det er en note lige her til sidst. Og så håber jeg, at du ligesom fik et hurtigt indblik i, hvordan du kan placere fingrene og komme i gang med det. Og håber, det er noget, du kan bruge til noget. Ha' en rigtig god dag.